Skal jeg drikke alt det her? Jeg skal jo på toilet hele aften så. Gør det nu bare, Linde. Linde, så ved du, hvordan jeg havde det, da jeg blev 19. Værsgo. Ja. Så skal du også have 20. Jeg regner det. Jeg regner det selv er klart. Det er god, hvad man laver. Det er mig og Nadja. Mig og Nadja. Jeg tror ikke den. Det er øl. Du skal bare ned. Du skal bare drikke det. Det er ikke så slemt til. Du skal bare Drik det bare. Så er det overstået bedre. Du skal ikke kun tage det der sodavand. Du får det rigtig dårligt til sidst. Det er ikke bare sodavand. Det er ikke bare den anden sammen. Så må vi også sodavand. Det er bare taget. Vi tog det der. Du skal drikke jord. Kom så! Vi er stop! Chị em Ja, Kom så! Jamen, jeg har jo sagt, at jeg kunne være tilladt til at blive hjælp, hvis det var det, jeg ønskede. nej, det her. Virkelig godt. Ja, den er stærk. Ja, vil du hjælpe mig, Theo? Vil du filme ham? Linde. Du får tilladelse til at få hjælp til 2. Tre. Du får tilladelse til at få hjælp til 3, og heller ikke mere end det. 3 shots får du tilladelse til at få hjælp til. Det giver mere. Det er 3, ikke også? Du har 2, Linde. Du har tilladelse til at få hjælp til 1 mere. Vậy đó phải gì vậy? Ủa nó làm sao phải làm vậy? Vô! Kom så! Hvad er der i den her? Du kan sagtens klare det. Vi tror på dig alle Hvad er der i den her? Jeg tror, det er cola. Linde, finder ud af det. Rigtig at finde ud af det. Linde, det der. Linde, rigtig at finde ud af det. Og du, Linde, det er rigtig at finde ud af det. Det er ikke noget spyt eller noget. Nej, bare drik det er mig, der er Kaj. Ja, Kaj. Linde, det er ikke noget, du skal drikke. Jeg må kun få hjælp 3 gange. Du har drukket 3 af det. Jeg tror resten er cola. Ja, det tog det cola. Jeg skal bare lige ned med den der. Ja, Linde, stop. Linde, tag den der først, og så kan du tage de andre bagefter. Jeg tror, jeg dør før hjertet. Åbn munden og drik. Hvad siger du ærligt til?
mai cái tàu Lớn rồi. Lâu người ta mới nhậu một lần. Hvis I forstår det der. Det kan lige sådan så. Det giver det mening. Det sagde han. Du svarer ikke på. Drik øl, drik ligesom drik sodavand. ja du bare tænker på ligesom cola og sådan noget Mere til os. Og vi fjerner banken igen. ja